Nej, det handler om en varmestue for gamle fiskere, som ligger i en havn, hvor der ikke rigtig bliver fisket mere, men de er der ligesom stadigvæk, så der er bare skudt højhuse op rundt omkring dem. Og så sidder de stadigvæk der og hygger sig og drikker bajer og mindes gamle dage. Det er så dejligt at være her. Det er dejligt at være her, især når du er her, Conny. Jo, især når du er her, Conny. Den er god nok. Skål. Alle, der har været inde og se stykker, har ligesom sagt, dem kender jeg. Jeg kender de mennesker. Eller jeg kender præcis, jeg har nogle af min familie, der er sådan. Og det er jo ret sjovt, fordi det er ret tæt baseret på nogle virkelige mennesker, som alle mennesker i verden jo ikke kan have kendt. Men alligevel så tror jeg meget, man får fornemmelsen af, at det er nogen, man kender, og det er nogen, man ligesom bliver venner med undervejs, og får sådan et helt fortroligt forhold til. Mennesket lever jo ikke af... Ånden lever jo ikke af brød alene, er det ikke sådan, man siger? Skål. Ej, nu glemte jeg helt, at jeg havde glas. Ej. Så det handler nok om festen og fællesskabet, og hvad det koster at feste så meget, kan man sige. Jeg har arbejdet rigtig tæt sammen med instruktøren Muki Simon Trollin på den her forestilling. Og det startede faktisk for 10 år siden, da vi gik på... Han gik på instruktørlinjen, og jeg gik på dramatikeruddannelsen. Og jeg skulle skrive et stykke, og jeg vidste ikke, hvad jeg skulle skrive om. Og så gik jeg rundt ned på Aarhus Havn, og så kom jeg forbi sådan en dør, hvor der stod Fiskerihavnens restauration. Og så gik jeg derind, og så var jeg derinde i mange måneder sammen med Muki, som også kom derned. Og altså, i en lang periode tror jeg, vi så de mennesker der mere, end vi så sådan andre venner og familie og sådan noget. Og jeg lugtede konstant lidt af røg, fordi røg og bacon og sådan noget. Når jeg kommer hjem, så har jeg ham til at holde på. Står jeg med at holde på, og jeg spiser fisken rå. Jeg synes, at det er rigtig langt hen ad vejen af en komedie, men det er også en tragedie. Det var den sang. Det var den sang. Men det er jo nok sådan en tragedie, fordi tiden går. Det er et stykke, der handler meget om tid, og hvad det gør ved os alle sammen. Ikke?